Hej lever i den her team, der skal I arbejde med en web app og jeg vil lige hurtigt forklare, hvad opgaven går ud på. I skal have downloadet den her app, og så skal I lave et orienteringsløb til hinanden. Opgaven går ud på som ledes, at I skal gå og lave et orienteringsløb for de andre, hvor de skal lære noget omkring geografi spørgsmålet inden for kort. Og I skal gå sammen med fire personer i jeres stamgrupper, og hvis I ikke har samme grupper, så er det dem, I går sammen med, som vi sidder ved siden af, og så de to personer ved siden af. I skal bruge den app, der hedder Whoop, som I kan downloade til iOS eller til jeres iPhone eller Android. Det er bare en for hver gruppe, der skal have appen. I skal så lave fire spørgsmål om geografi, og I kan finde inspiration fra jeres bog af, hvor vi har haft omkring det her emne, der hedder Lost, frem til side 20. Og her skal I prøve at lave fire spørgsmål, der handler omkring geografi, og så I skal I lave også tre valgmuligheder, der ikke er rigtige, og så et valgmulighed, der er rigtigt. Når I har de fire spørgsmål, så skal I gå ud og lave quizzen ved at selv og gå ruten. Og I skal starte ud fra loven af. Og så skal I gå og lave fire øh, poster undervejs. De skal ikke være for langt væk, sådan så I kan nå at gå den. Så I skal altså ud, og så skal I have lavet, gået ruten, og så indsætte de spørgsmål, som I har forberedt i klassen. I har 45 minutter til at skrive spørgsmålene ned, til at gå ruten og være tilbage i klassen igen. For så skal I ud og prøve hinandens quizzes. Så sæt, sæt noget fart på og arbejde konstruktivt. Kan have en rigtig god fornøjelse. Hej.